Kulturmagasinet Nærbilleder ser i aften nærmere på det der med at have stjernestatus. Vi skal møde en af Danmarks mest populære sangere, og så skal vi møde et orkester, der egentlig er ret ligeglad med stjernestatus. Kulturmagasinet om flere måder at være store på. God fornøjelse. I aften skal vi virkelig se noget af spændvidden i den danske musikbranche. Vi skal møde en ung fyr fra Skive, der synger om en elefant, og har fået 80.000 af dem her på sin Facebook. Og så skal vi møde en flok ældre mennesker, der spiller mest for sjov skyld. Det her, det er Kulturmagasinet Nærbilleder. Velkommen til. De kalder sig gårdsangerne for Thy. Lige nu er der dog langt til en mørk baggård. Før jeg sover ind, så går min tanke hjem. Prøv at se, hvad jeg har fået. Gruppen af ældre musikanter er nemlig ved at indtage et førsteklasses musikstudie for at indspille en ny CD. Vi har jo før indspillet en CD. Og de spørger jo ret så hurtigt efter, hvornår kommer der en ny, hvornår kommer der en ny. Ja, og det er jo så det, der gør nu. 1, 2 og hop. Og så må du hoppe fremad på en nap. Lissi Rasmussen er en rutineret dame med en alder lige midtvejs mellem 70 og 80. Hun havde egentlig sagt stop til at være med til flere indspillinger med gårdsangerne. Men da gruppen begyndte at gøre klar til indspilling af deres fjerde CD, så kunne hun ikke sige nej. Jamen, jeg kan slet ikke undvære det. Altså, det her med sang, det giver jo en vis glæde, ikke også? Sølvstænk i de gyldne lokker. Nej, det var forkert, for fanden. Der på din fine kind. Når man så kan få lov at være med til selv og sige, jamen, den der gamle, den kunne vi da også godt bruge, og den der kunne vi måske også godt bruge. Og så får jeg jo lov til at synge anden stemmer der, hvor det er muligt, og det vil jeg meget gerne. Men Lissi, jamen, det har jeg har jo et også stykke gjort. Papir. Vi har et stykke papir, hvor kun anden stemmen er på. Okay. Ja. Det er jo det, der forvirrer mig. Det er jo, når man er lidt til at starte med, der i hvert fald men skal Lissi, jeg følge. Men det har vi, Lissi. Ja, okay. På den forlængede weekend i studiet skal der indspilles 14 numre. Den der linje der, det er så svært. Anne og Per Alstrup er tovholdere for gårdmusikanterne. Den der, som jeg havde lært forkert. Og det er deres sønner Simon og Thomas, der trykker på knapperne. Vi bruger rigtig meget tid på det, det må vi sige. Og så er der en ting, man skal huske, det er, når vi spiller musik og vi synger, så glemmer man alting andet, og så har man det bare rigtig, rigtig dejligt. Man kan næsten være ked af at så spille musik samtidig. Jeg giver en krone for at få bragt hende hjem. I studiet er Lissi kommet godt i gang med at indspille første nummer til den nye CD. Gårdmusikanterne har spillet sammen siden 1998. De har udgivet 3 CD'er og har endda haft et nummer på Danstoppen. Men i sidste ende handler det om glæden ved at spille musik. Jeg elsker at stå deroppe på og synge og være med at skabe mig. Ja. CD'en skal bruges, når gårdmusikanterne fra Thy optræder live. De spiller til kirkekoncerter på plejehjem og er til også på gaden som rigtige gademusikanter. Og oftest i et tæt samarbejde med publikum, der synger med på de gamle sange. Det er jo super, fordi de giver jo en masse tilbage til os, som synger alle de gamle sange. Og de synger jo flittigt med, når vi er ude. Og det giver jo altså en masse tilbage, og så er det bare med at komme i gang og finde nogle flere. Med vaskebræt, sav og kaffekande som instrumenter, så er det givet, at numrene ikke bliver storceller der på iTunes. Men hos gademusikanterne fra Thy er det ikke stjernestatus, der har målet. Det er de små ting, det er glimtet i øjet og smilet på læben hos deres lyttere. Altså, jeg synes, det er rigtig dejligt, når vi står ude og ser, hvordan folk de kan få det, når vi synger de her gamle melodier. Det kan være på et plejehjem, hvor man kan se, så er der lige en fod, der vipper, eller en hånd, der ligesom slår takten i bordet, og det er dejligt. Og du kan komme ud de her melodier, lige pludselig kan du se tårerne, de triller måske ned af kinderne af, fordi man så ved man, at den melodi, det har bare gjort noget ved det menneske, der er. Men uanset om man er en stor stjerne i Danmark, eller en flok små stjerner fra Thy, så er glæden ved at spille musik lige stor. Lad det være moralen for Kulturmagasinet for denne gang. Tak for i aften.
I den kommende tid kan Mads Langer opleves til koncerter i Viborg og Struer. Gårdsangerne fra Thy håber at have deres nye CD klar efter sommerferien.